Programmet præsenteres af Arla, Karolines Køkken. Alt godt starter i køkkenet. Programmet præsenteres af HBO Max. Vi fejrer 700.000 My Power-medlemmer med fantastiske priser. Få halv pris på Siemens vaskemaskine. Et 55-tommer Hisense TV til kun 4.777. Eller spar 1.000 på Samsung Galaxy A54, inklusiv gratis Box 2. Tjek Power.dk. Tasty cheese og tasty chicken cheese. Tasty cheese, begge til en 15 kroners pris. Tasty cheese. Det er altså et virkelig flot sofabord. Det er bare IKEA. Det er bare IKEA. Det er jo bare IKEA. Det er bare IKEA. Så har vi soveværelset, og I gætter det aldrig. Det er bare IKEA. Og sådan har det været siden 1969. Wow er gået af kunderne til Danmarks bedste internetselskab 12 år i træk. Så vi ved en ting eller 12 om stabilitet. Få ultrastabilt internet i hele hjemmet. Vælg mellem 100, 500 eller 1000 megabit. 0 kroner i oprettelse, 0 kroner første måned. Helt uden binding. Wow. Internet, som det burde være. Her kommer Rasmus. Han er ligesom dig og mig. Han tænker indimellem meget over tingene. Over de bump, der kan komme hen ad vejen. Og så er der selvfølgelig økonomien. Heldigvis er han forsikret i GF, hvor hjælpen altid er lige om hjørnet. Og han får del i overskuddet. GF Forsikring. Overskud til hinanden. Gillette Labs. Ny Neon Night Edition. En skraber som ingen anden. Med en unik eksfolierende bar, der renser din hud, før bladene rammer. For en barbering, der er effektiv og komfortabel. Oplev en glat barbering og eksfoliering i hvert strøg. Med Gillette Labs Neon Night Edition. Med barberblade, der holder 50% længere. I Loop får du hele kroppen til at smile på kun 24 minutter. Så hvorfor ikke få det dobbelt så godt i 2024? Lige nu får du 2 måneder til 1 måneds pris. Flexi. Fri tale og masser af data fra kun 59 kroner per måned. Endda til en ekstra skarp pris de første måneder. Slide ind på flexi.dk, hvis du vil have et billigt mobilabonnement. Sí, ¿vos de qué parte sos? Yo de aquí de la ciudad. Ah, mira. Hej Mads. Har I ikke lige fået elbil? Jo. Ved du hvad, jeg kan se jer herfra. Jeg kigger lige over, så snakker vi lige om det, så skal jeg lige have et par gode råd. Vi ved godt, vi ikke er de første, du spørger. Sydbank. Hvad kan vi gøre for dig? Nysgerrig efter at vide, hvad der er tilbage efter madlavningen. Ren smag. Siemens induktionskogeplade med indbygget emhætte giver de bedste resultater. Og frisk luft i køkkenet. Oplev fremtidens madlavning. Siemens hvidevarer. Nu kan du få økologisk barista-kaffe hos McDonald's. Prøv for eksempel en mellem latte til kun 27 kroner. McCafé. Barista-kaffe til hvad den burde koste. Hvilket aftryk skal dine jul sætte på dagen og vejen? Vil du lege, lease eller låne? Køber du nyt eller gammelt? Uanset hvad der føles rigtigt for dig og din økonomi, kan du få råd til at komme videre på Santander.dk. Hvem siger, at man ikke kan vælge bil med hjertet, men køb med hjernen? Vi introducerer ny fast lav pris på Kia EV6 Long Range Prestige. Find forhandler eller book prøvetur på kia.com. Min lille søster kan nogle gange være til besvær. Men hun er faktisk helt okay. Milk Slice. Lød som et kram.
fortiden, bygget til nutiden. Den nye MG4 Electric fås fra 199.999. Hvad bygger du egentlig dine holdninger på? Ja, det betyder faktisk noget, hvad vi diskuterer ud fra. Hvad vi baserer vores beslutninger på. At vi kan regne med det, vi læser. Men sensationerne, agendaerne og de ensidige nyheder svækker vores fælles samtaler. Vores beslutninger. Vores demokrati. Hold en avis, der ikke holder med nogen, men bygger på fakta. Og giver dig flere sider af samme sag, så du står stærkere med indsigt, du kan regne med. Vidste du, at der i en visebro af C-vitamin svarende til 2 appelsiner, D-vitamin, der svarer til 300 gram makrel, og så er der B12-vitamin, der svarer til 3 æg. Ja, faktisk indeholder en eneste Vitapro virkestoffer fra alt det, du ser her, og det når jeg jo ikke at spise i løbet af en dag. Derfor supplerer jeg min kost med Vitapro. Bestil Vitapro i dag. Få fri fragt og spar 50% på første pakke. Lige nu får du Collagen-due med til 0 kroner. Besøg vitapro.dk. Det er sjovt, hvordan sproget det ændrer sig i erhvervslivet. Før var man arbejdsløs, nu er man in between jobs. Hvis man bliver fyret, er der heller ikke nogen, som siger det længere. I stedet for at gå på LinkedIn og skrive et opslag, eller så springer jeg endelig ud i det. Fra den første starter jeg som selvstændig konsulent. Og alle spiller med nede i kommentarfeltet. You go, girl. God vind på rejsen. Og også mig. Kaffemøde næste uge. Min kalender er ret fri. Ny burger, samme fart. Der skal kylling med crunch på. Så salat, et par tomater, en frisk og syrlig urtemayo, og så en lækker relish. Det kan jeg godt lide. Smag René Mammens nye homestyle citrus urte mayo. Kun hos McDonald's. Så er det vist din tur. Jeg har set dine symptomer før. Det er slet ikke ualmindeligt, og du kan være fuldstændig rolig. Jeg har kuren til dig. Flyv direkte til Gazi Pasha, din hurtigste vej til Alanya. Kurer din rejsefeber. Book på korendon.dk. Oplev effekten af en endnu bedre ferie. Bestil familiens sommerrejse på spis.dk. Dækker jeres forsikring, hvis der sker noget på jeres ferie? Eller hvis der sker noget med jeres bil? Eller hvis I er uheldige derhjemme? Med Alka-Check kan du blive rigtig dækket på et øjeblik, og måske endda spare nogle penge. Tjek på alka.dk eller ring til os på 70 12 14 16. Her er Gul Pris. Gul Pris matcher Netto og Rema 1000 på et bredt udvalg af hverdagsvarer. Sænker de normalprisen, gør vi det samme. Kig efter Gul Pris, når du handler hos Spar og Min Købmand. Vil du virkelig køre rundt med revnet forrude? Få det lavet på Carglass værksted tæt på dig. Og hvis du ikke ved, hvor vi ligger, så klik ind på Carglass.dk og find det nærmeste værksted. Passer det bedre, at vi kommer hjem til dig, så klarer vi også det. Book nu på Carglass.dk. Carglass Repair, Carglass Replace. Så er der flash deals i Elgiganten med vilde lynedslag i prisen. Få en LG vaskemaskine med 9 kilos kapacitet og 1600 omdrejninger til kun 3.444. Spar 2.555. Se mere på Elgiganten.dk. Kan du holde varmen i sne og slud hos Øjster, har de et vintertilbud. Ja, man kan let få gåsehud af søens bedste pris. For fri tale 50 GB data for kun 49 kroner de første 3 måneder. Det er halv pris. Der skulle være en efterladt taske. Følg sikkerhedsberedskabet i Københavns Lufthavn. Norwegian returnerer med besvimede passagerer ombord. Det slår ikke helt, som det skal. Lufthavnens beredskab. Sæsonpremiere 13. februar på Kanal 5. Programmet præsenteres af HBO Max. Dette program er sponsoreret af HelloFresh. Programmet præsenteres af Arla Karolines Køkken. Alt godt starter i køkkenet.